alle mulige aktiviteter, sådan rundt omkring på villaen. Basket, badminton, der er også paddle et eller andet sted. Og jeg kan ikke se, hvad det der er. Pickleball, whatever that is. Alle mulige ting og sager at lave. Vi har fundet bue og pil. Hold op! Jeg troede også, at det ikke kunne blive, tænker, det var voldsomt. Vi har fundet en pickleballbane. Jeg aner ikke, hvad det er. Men det ligner. Jeg har også set folk spille. Jeg vil være den røde. Det er regnvejr i dag. Men ikke sådan vildt meget regnvejr. Det er pretty hot. Det er bare hotel. Det er bare på eventyr på at finde ud af vores hotel. Der er også 950 hytter. Ja, så det er lidt svært at finde væk hvorfra. Det er biler 807 meter. Prøv her, vi har fået et lille kort. Det kan vi lige så godt bare smide på jorden. Jeg købte Thai bubble tea på 7-Eleven. Jeg vidste godt, man kunne få thai-teter, men det gik lige op for mig, da vi stod og kiggede, at man kunne få bobler i. Så det glæder vi os til at smage. Det er mega hyggeligt at have sin egen gruppe. Og nu har jeg været på rigtig lidt. Men der er ikke noget sol inde på solstolen. Hvilket ikke er sådan det mest smarte koncept. Så nu soler jeg mig i den. Prøv at se den her, den er vildt cute. Skål. Jeg overvejer den lidt. Jeg har en uge at overveje den i. 40%. Nu overvejer jeg det lidt mere. Der står bare ikke rigtig noget, at den har noget med Thailand at gøre. 120 kroner. I want it. Den er også cute, men Frederik siger, at den er for kineser, så den må jeg ikke få. De er også very cute. Men det er sådan mere sippy cups. Ja, den er grim. Hvis du må få den målplads, kan du ikke få den her? Var det ikke der vil have en lille kaffekop derhjemme til? Der er alt muligt cute. Måske ikke lige så... Jeg får intet hernede. Er det de eller mig til den her? Også det. Men jeg får tejer mig lige. Nu skal vi have aftensmad. Vi har fundet et godt sted længere ned ad vejen. Det er lidt billigere end alt det heroppe. Det er, når man er i Thailand, gider man ikke at betale det samme for aftensmad, som man betaler for det derhjemme. Der tror jeg ikke